af Michaela Thulesen og Peter Frandsen Sigaard, mens de fleste nok oplever overgangen fra barn til voksen som en glidende overgang, så sker det ret brat for mange anbragte børn, den dag de fylder 18 år. Den dag er de myndige, og det offentlige har ikke længere pligt til at tage hånd om børnene. I mange kommuner fortsætter man dog støtten med såkaldt efterværn, men der er stor forskel på, hvor villige kommuner er til at støtte de unge med efterværn. Efterværn kan for eksempel tildeles til 18-23-årige, der har været anbragt i en plejefamilie, og skal lette overgangen fra barn til voksen, når den formelle kommunale hjælp stopper. Efterværn kan blandt andet være, at den unge fortsat har en kontaktperson eller bliver tilbudt døgnophold af en eller anden slags. Baglandet, der er et kontaktsted for tidligere anbragte børn, mener at kommunerne bør gøre mere brug af efterværn. Læs også, aftale sikrer sårbare unge hjælp efter 18 års fødselsdagen, mange ender med at blive sat på gaden og blive hjemløse. Det hele sejler, både økonomi og uddannelse. Hvis de får startet på en uddannelse, så er det ofte, at de dropper ud, siger Svend Blatt, der er leder af Baglandets afdeling i Vejle. Baglandet i Vejle har i halvandet år kæmpet for, at de unge får tilstrækkelig hjælp, når de bliver 18 år og myndige, men, ifølge dem selv, forgæves. I dag kan anbragte unge få hjælp i et efterværn i kommunen indtil de er 23 år, men det er en vurderingssag i kommunerne, hvem der skal have efterværn, og der er stor forskel på, hvor meget kommunerne bruger efterværn. Det viser en rapport, som deler i det lavede for Socialstyrelsen i efteråret 2017. Den forskel bør ikke være der, mener Svend Blatt fra Baglandet. Han ser gerne, at alle tidligere anbragte får tildelt efterværn, så overgangen fra barn til voksen bliver nemmere. Det betyder, at mange, der kunne have godt gavn af det, ikke får tilbudt efterværn, siger han. Efterværn hjælper Mikkel, 22-årige Mikkel Pedersen har været i pleje det meste af sit liv. Han er nu i efterværn hos sin plejemor, og det er han glad for. Jeg plejer at sige, at de færreste biologiske børn flytter, når de er 18. Og det er de færreste plejebørn, der er klar til at flytte hjemmefra og bo selv på det tidspunkt. Det ville stort set have ødelagt hele min hverdag, siger Mikkel Pedersen. Læs også, når mor og far ikke har råd. Flere børn får hjælp til en fritidsaktivitet af kommunen. Han mener, at efterværn burde være et tilbud til alle anbragte børn. Om man har brug for det eller ej, så synes jeg alligevel, at alle skal have tilbuddet, siger han. Han er sikker på, at kommunerne også vil have en økonomisk fordel ved at tilbyde efterværn til alle. Nogle siger nej tak. I Kolding Kommune er det ikke altid kommunen, der siger nej til efterværn. Nogle gange er det de unge selv, som siger nej tak, forklarer familiechef Annette Ravn Olesen, der er unge, som synes at nu har de haft professionelle voksne nok i deres liv, og derfor takker de nej, siger hun. Det er nemlig ikke kommunen mål, bare at lukke de unge ud, når deres anbringelse slutter, når de fylder 18. Vi stiller ikke efter, at de unge bare skal lukkes ud. Absolut ikke. Vi stiller efter, at vi gør dem kompetente til at kunne klare sig som voksne, siger hun.